Jeg hedder Jens, og velkommen til Coding Laboratoriet på Teknologisk Institut. Her tester vi overflader og hjælper kunder med udvælgelse og udvikling af overflader. Ved at vælge en optimal overflade, så kan man minimere sine udfordringer i drift, man kan optimere sine processer, og man kan reducere mængden af rengøring. Og alt sammen noget, der sparer tid og penge i det lange løb. Udover rådgivning, så har vi også vores egen specialudviklede coatings. Det er coatings med lav vedhæftning, coatings til olie- og vandafvisning og coatings med høj risefasthed. I samarbejde med jer, så tilpasser vi vores coatings, så de passer jeres processer og produkter. Så hvis I skulle have nogle overfladetekniske udfordringer, så skal I være velkommen til at kontakte mig.